Nu optager den. Og så. Okay, der. Kan man ikke godt se vandet løber ned her? Jo, man kan. Og så her var ned her. Chris, kom her. Du skal gå lige ved siden af, hvor helvede. Ej, hvor er det vildt. Jeg render altså rundt i en nattøj. Ja. Og en t-shirt. Ej, kom, vent lige, kom. Lægger du det så ind? Læg det på YouTube i aften. Vent lige. Læg den ind på TOC's hjemmeside. Så det var for vildt her. Okay, det blæser. Derovre så. Derovre. Ja. Okay, vandet det kommer der, ikke? Og så skal vi bare ned der. Okay, vent lidt. Jeg har en idé. Nej, bliv stående der. Nej, det gør du. Jo, jeg gør. Sådan der. Du holder dem, og så går jeg lige ud. Okay, og vi går ud i vandet. Oh my god! Hvad? Okay. Vi kan sgu da ikke komme igennem her. Jeg kan ikke. Jo, bare gå her, Chris. Der skal ikke bukser og strømper, når du kommer ind, Chris. Her kommer åben frem. Hold da kæft. Er det koldt vand? Ja, det er faktisk sådan okay. Ja, når man står i det. Altså, vent lige lidt, jeg skal se. Okay, her. Okay, det går faktisk op til mine ankler. Ja. Du har ikke været dernede af, så går det herop til. Ja, men jeg skal lige... Er det koldt? Nej, det er faktisk okay. Det er mere sten.